Okay, så det der med at uploade Kongen af Premier League max hver anden eller tredje dag, ja, det holdt så kun en enkelt video. Sorry, det er jeg ked af. Det skal nok blive bedre fremover. Der har været nogle ting. Ikke noget specielt, ikke noget stort personligt eller noget, men det har selvfølgelig forhindret mig i at uploade videoer. Men vi er tilbage igen, Kongen af Premier League, og jeg fortsætter stadigvæk med at prøve, om jeg kan få den op anden eller, altså i hvert fald hver anden eller tredje dag. I hvert fald, vi skal spille en kamp her mod Lazio her. Vi ved, i sidste episode kom vi videre i finalen her, hvor vi slog... var det Sevilla, tror jeg vi slog, eller var det Athletic Bilbao, jeg kan ikke engang huske det faktisk, for at være helt ærlig. Vi vandt i hvert fald, det er det vigtigste, og vi er altså som sagt i finalen. Jeg har ikke rigtig tænkt mig at lægge så meget arbejde i holdopstillingen her, det bliver bare sådan vores mellemmere stærkeste holdopstilling. Det er altså Kepa på mål, Azpilicueta, AC, Rüdiger og Emerson nede i forsvaret, Kante, Jorginho, Kovacic på midtbanen, og Pulisic, Tammy Abraham og Sancho op foran. Så igen, det her det er bare altså et klassisk preseason tournament, og det kunne selvfølgelig være fedt at vinde trofæet, kan man sige, men altså, det er ikke noget, der går så meget op i. Egentlig, når det står til mig, så skal vi sådan set bare den her kamp overstået. Ah, det er godt spillet. Hurra. Okay, så det er Lazio, der ligger stærkt ud her til at starte med. Ah, det er lækkert. Lækkert, lækkert spillet. Og så kører vi. Christian Pulisic, ja tak. Ej, lækker bold, lækker. Ah, okay, den der skulle have lagt lidt bedre, bare lige så han kunne komme i løb med den. Men okay, vi kommer udenom der. Forsvarsspilleren smider sig ned. Og Tammy Abraham rammer stolpen. Kom igen. Og det får muligheden for det her. Sancho måske. Kommer ind til skud. Sancho! Igen, målmand med redning. Okay, vi er lidt tænder her. Det er lækkert at se. Jeg skal lige have en sidste chance med måske her. Så skal han i hvert fald... okay, ja. Tammy Abraham, come on. Skud. Der går ind. Let's go, Tammy Abraham. Come on, man. Jeg aner ikke, hvordan fuck han kommer igennem der. Vi prøver en mærkelig... Hvad? Altså, hey, I'll take it. Jeg klager ikke. Og også bare så afslutningen. Den sidder bare næsten lige på målmanden. Og ja, altså, ved du hvad? Ja, det var måske ikke det pæneste mål, men altså, hey, vi er foran. Og så bliver det faktisk heller lige bagefter. Okay, fint. De har en chance starten, Lazio, ellers er det faktisk også der har, okay, glemt hvad jeg sagde, det er faktisk meget lige, jeg skulle sige, det også der sidder på det meste, det synes jeg så sådan set stadigvæk vil gøre, men altså, okay, fair nok, i hvert fald, udskiftninger, jeg ved det ikke, to be honest, jeg tror faktisk bare, vi får, nej, ved du hvad, okay, I ved, hvor meget jeg elsker, at vi i virkeligheden, som Chelsea, altså, hvad hedder det, prøver at udvikle talenter, synes, vi skal gå op i det her i karrieren også, så det er altså, jeg tænker, vi smider en Mason Mount ind på midtbanepladsen der. Okay, sikke en bold, Tam Abraham kommer igennem, come on, tæt på, vi gør det til 2-0. Det er et godt indlæg, det er et fantastisk indlæg, come on, vi skal væk med den gutter, for satan, den skal clears bedre næste gang, den skal bare clears bedre, de bliver ved med at få den igen, Lazio, igen og igen og igen, selvom jeg clear den. Først der i den ene omgang, og så ja, det er så et godt mål, det må man så også give dem, fair nok. Tænker så også på baggrund af det, at vi nok lige er nødt til at lave nogle ændringer her. Først og fremmest bare lige en defensiv forstærkning, måske en Zuma i stedet for Rüdiger, han er ved at blive en smule træt, og lad os prøve en Michi, lad os gøre det. Der er det faktisk lækkert. Rigtig fin bold, vi får spillet her. En Jadon Sancho kommer den ud til ude på kanten. Trækker ind i banen her. Jorginho. Vi skal have det gerne lov til højbenet, hvis vi skal afslutte. Det får vi den også der. Jorginho, ja tak. Let's go, Jorginho. Hvor er det vigtigt, det der. Og laderen falder ud af min controller. Oh shit. Okay. Let's fucking go. Det er faktisk utroligt godt spillet også der. Det er ret vigtigt, at vi faktisk får vist, at vi også kan være med på det punkt. Spiller rigtig godt. Det der, det er bare godt lavet, Jorginho. Den her dragback der, den er så lækker. Så veludført. Og afslutningen fejler ingenting. Jorginho, my man. Ja, det er frækt, det er frækt. Pulisic, skal vi have den lukket? Ja, perfekt. Okay, vi har den endnu. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal kommentere på det her, for jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Okay, der skete så det, at vi ikke fik scoret mål, og kampen nok bliver fløjtet af nu. Nej, okay, vi fortsætter. Nu bliver den fløjtet af. Finally, vi vinder 2-1. Let's go. Vi tager altså trofæet med hjem. Vigtigt. Som jeg sagde, ikke fordi jeg går særlig meget op i det, men altså, når man alligevel kan vinde trofæ, hey, så er det alligevel fint at starte ud på den måde. Rigtig lækkert at se. Jorginho og Tammy Abraham kommer på town, lukker et lidt dumt mål ind, men Lazio er selvfølgelig heller ikke nødvendigvis en nem modstander. Vi kan så se her. Vi løfter trofæet. Let's go. We are the champions. Det skal jeg nok lade være med at synge, fordi ellers så bliver copyright striket. Så okay, bare forestil jer, at vi synger We are the champions ind i hovedet.
til det, vi ser der. Yes. Vi skal tage løbstrofæet nu. Ved du hvad, jeg gider faktisk lige gå videre. Det spiller tid. Vi kan se meget lige kamp, men det synes jeg egentlig også var det, sådan, jeg fik ud af anden halvleg. Det var sådan, det kunne godt have gået lidt begge veje. At vi så trækker det længe til strå, det var bare perfekt. Vi har også lige fået et par mails her, og først og fremmest bare lige fået en tillykke fra administrationen Chelsea. Fedt, tak for det. Og så har vi selvfølgelig fået 3,5 millioner ekstra at bruge her i transfervinduet. It's something. Jeg tager det gerne. Specielt fordi der faktisk er en spiller, vi skal have kigget på. Fordi jeg spurgte jer i sidste episode, hvem skal jeg signe til venstrebakken? Fordi vi har solgt Marcos Alonso, det vil sige, at faktisk den eneste, vi har tilbage på holdet, er generelt, altså er rigtig venstrebacks, det er faktisk Emerson. Der kom en masse gode forslag, og det kan godt være, at nu kommer jeg til at nævne den ene spiller, det var, jeg kom frem til. Alle jer andre, der har skrevet andre spillere, kommer andre forslag. Det er ikke fordi, jeg ikke altså har læst jeres kommentarer, jeg har læst jeres kommentarer. Tusind tak for jeres forslag. Det er selvfølgelig bare, jeg har bare valgt at gå med den, der sådan var en af de mest populære, og også den, som jeg selv føler vil give mest mening. Det, som valget til aller sidst faldt på, det er altså ingen ringer end den brasilianske venstreback, der jeg ved, jeg går ud fra en stadigvæk spiller i FC Porto, det er altså Alex Telles. Det kan vi se, han gør her simpelthen. Han har allerede faktisk en frikøbsklausul. Nej, der er ikke nogen undskyld. Der står hans værdi, som er 29,5 mil. Okay, vi føjer ham til ønskesedlen, og så skal vi egentlig bare have forhandlet med ham med det samme. Vi lige ud her, vi vil selvfølgelig rigtig gerne tilbyde et transfer, beløb. Og skal vi sætte det rigtigt an på? Ja, det er det rigtigt. Jeg ved ikke, om det er for meget. Altså, hans værdi er som sagt 29,5 millioner, så måske er 30 millioner et rigeligt tilbud til bare at lægge ud på i hvert fald. Jeg synes, vi prøver det. Så er selvfølgelig gerne for, at vi ser, hvad deres, hvad skal man sige, administratør siger til det. Okay, de vil acceptere et bud på 36,7 mil. Okay, det synes jeg faktisk ikke er særligt dumt. Det er faktisk næsten lige før, jeg bare vil sige med det samme, at det går vi med til. Okay, hej. Min kat gik lige op på, hej, Kia. Sig hej. Yes, okay. Det er hende, der larmer i baggrunden, som jeg skal høre hele tiden. Yes. Vi accepterer... Fuck, hvor random. Vi accepterer altså tilbud her, eller accepterer tilbud. Vi accepterer deres modbud på 36,7 mil. Jeg synes, det lyder mere end rigeligt. Igen, jeg tilbud 30 mil til at starte med. Jeg kan godt klare, at det måske var en lille smule for lavt, at de så vil op igen. Hej, Kiara. Hun hedder Kiara. Det er derfor, jeg siger det. Ja. Okay. Kan vi... må jeg... Kiara, du blokerer lidt fra mikrofonen, og du flasher din røv på webcam. Jeg bliver demonetized nu, Kiara. Hvad bilder du dig ind? Ja, der kommer jeg jo så rigtigt ud af den. Jeg kan ikke huske, hvad jeg vil sige. I hvert fald, whatever. Vi har signet ham, eller... Okay, vi har ikke signet ham endnu. Lad os, okay, nu skal jeg passe på med, at jeg... Hvad hedder det? Selv er skyndet, før børnene er skudt. I hvert fald, så har vi... i hvert fald fået lov til at skrive kontrakt med ham, eller i hvert fald tilbyde en kontrakt, så det er rigtig fint. Igen, 36,7 mil, synes jeg er en rimelig pris for alligevel en 26-årig 84-rated back. Faktisk rimelig decent. Så lad os egentlig bare hoppe ind og tilbyde ham en kontrakt. 20 minutes later. Ved du hvad, jeg er faktisk ikke interesseret i at forhandle det her overhovedet. Jeg er faktisk bare interesseret, at vi får en klasse Vesterbak ind med det samme. Så ved I hvad? Fint. I'll take it. Igen, det er mange penge, man kan så sige. Det er selvfølgelig Chelsea, han skifter til. Så det er klart, at der er en rimelig væsentlig høj, stigning i lønnen i forhold til, at man kommer fra Porto. Så måske giver det meget god mening. I hvert fald, vi har altså officielt signet Alex Telles. Igen, altså den mand, han kommer til at gå straight ind i vores holdopstilling. Vi har lidt flere nyheder her. Først og fremmest, Lucas Pearson er blevet solgt til Nice, 2,9 mil, og vi får 2,2 mil i vores tilføjelse til vores transferbudget. Perfekt. Vi får et bud på Olivier Giroud. Jeg, der følger med, er altså i sidste episode, I vil altså vide, at jeg er meget interesseret i at sælge Olivier Giroud, fordi jeg ikke rigtig kommer til at bruge ham. Faktisk overhovedet ikke. Jeg tror faktisk overhovedet ikke kommer til at bruge ham. Dog, Wolverhampton byder kun 13,4 mil. Jeg synes, det er en lille bitte smule for lidt. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik måske bare en... Altså, vi kan starte med at byde en... Hvad er rimeligt? En 18 mil. Og så går vi i hvert fald ikke under en 5 mil. Det er bare for at se, at vi kan bare lige få presset lidt mere ud af det, fordi det føler jeg faktisk godt, vi kan. Og så vil vi simpelthen også modsætte bud på Azpilicueta simpelthen fra AC Milan på 31 millioner. Hold nu kæft. Altså, I'm sorry to say, men Aspi, han skal ingen vegne. Og vi fortsætter simpelthen. Pedro officielt blevet solgt til Olympique Lyon. Det er fint. Igen, kommer ikke til at bruge ham overhovedet, og vi får til gengæld lidt penge ned i kassen. 17 mil er han blevet solgt for, og vi får 14 mil at bruge. Så nu har vi lige pludselig rigtig mange penge, hvor jeg synes faktisk, det er ret vildt. Så hey, altså, I'll take it. Og så har vi også fået et bud på Baba Rahman. Igen, jeg har heller ikke tænkt mig at bruge Baba overhovedet. Jeg har sat ham på transferlisten af den årsag, fordi ja, på venstrebakken har vi Alex Telles, og vi har altså også Emerson. Og hvis det endelig bliver så slemt, at begge de to spillere bliver skadet, eller i hvert fald ikke er tilgængelige at bruge i en kamp, så tror jeg nok godt, jeg kan finde på en løsning. Og derfor synes jeg også bare, det er fint, at vi
får sendt Baba afsted til Sporting. Yes, vi er så endnu flere. Altså, legit, jeg simulerer en af jer, der kommer flere nyheder. Okay, vi fortsætter altså. Kennedy er blevet solgt til Atlético Mineiro, den brasilianske klub, for 8,2 mil. Vi har fået 6,5 mil. Men det er bare perfekt. Vi får ryddet op i truppen. Der er så mange spillere, der ligger derude, hvor jeg bare tænker, vi kommer aldrig nogensinde til at bruge dem. Så det passer mig helt fint, at vi kan få lidt ekstra penge i kassen i stedet for. Så kan vi også se, at okay, wow. Vores assistenttræner her er simpelthen nået til enighed med Wolves om at hente Olivier Giroud for 17,2 mil. Det synes jeg er perfekt. Igen, vi starter med at byde 18 mil, vil helst gå under 15, så vi får 17,2. Så tæt på det højeste bud, vi satte først. Det passer mig faktisk helt perfekt. Vi er simpelthen også nået så langt, at vi har fået et bud på Saba Costa. Og skal jeg være helt ærlig, jeg tror faktisk ikke, det er så dumt. Fordi hvis vi går og kigger på vores trup, selvfølgelig vores main højreback, der er ingen tvivl om, at det er Aspilicueta, selvfølgelig fast mand derude. Og så er der sådan lidt, jamen altså hvis han egentlig bliver skadet, hvem har vi så ellers at smide derud? Der har vi selvfølgelig Saba Costa, men vi har faktisk også Reece James. Og hvis jeg nu gerne vil fortsætte det her, jeg snakker om det her talentudvikling her, kunne det så egentlig også måske godt give god mening, at vi skiller os af med Saba Costa alligevel, fordi så kan Reece James være sådan den faste reservespiller derude, om man vil. Også bare fordi, at, altså hvad kan man sige, Saba Costa er en spiller, der er bedre end at han fortjener at sidde på bænken, så jeg synes faktisk ikke, det ville være så dumt, hvis vi gjorde det. Det er altså 13,2 mil igen, de har budt. Jeg har ikke tænkt mig at ligesom prøve at forhandle det op, fordi jeg synes faktisk, det i sig selv er et rimelig decent bud fra Villarreal, så jeg synes faktisk bare, vi burde sige ja til det. Så om det ikke var nok, så har vi faktisk modtaget endnu et bud på Saba Costa nu, 13,9 mil fra Milan, og igen, jeg accepterer det. Altså, jeg har ikke noget at sige til det. Lad os egentlig bare accepterer det. Og så nu kommer der noget lidt sjovt her, fordi vi har faktisk modtaget endnu et bud på Aspilicueta på 32,9 mil fra Napoli. Og jeg har måske en lille fræk fidus, fordi igen, I ved, at jeg kan rigtig godt lide Aspilicueta. Det kan godt være, at jeg i en real life måske synes, at han er ved at blive for gammel. Derfor elsker jeg stadigvæk Aspilicueta. Han er vores kaptajn, altså der er ikke så meget at komme efter der. Men 32,9 mil er fandme meget at få for ham i karrieren her. Specielt med den alder, han er i. Og det sjove af det hele, det er, at så kunne vi måske faktisk prøve, om vi kunne hente nogle, måske en endnu bedre spiller ud på højre bakken. Så lad os nu lige prøve, bare lige for hyggens skyld, at se Napoli her, hvad det vil give. Vi kan starte med at byde 40 mil, fordi igen, der stod, at der stod den der, vi kan lige se det igen, der står her en kommentar fra, jeg ved ikke, hvem det er fra, men at vi kan faktisk få mellem 30 til 44 mil for ham. Så igen, hvis vi nu prøver og starte med at lave et modbud på 40 mil, og så går vi i hvert fald ikke under, lad os sige, en 35. Det er måske også lidt højt sat. Nu ser vi, hvad det siger til det, så kan vi altid se på det bagefter. Men det sjove er, at hvis vi rent faktisk får at spille Quetta solgt, så kan vi hente en klasse højere vej i stedet for. Ikke for at sige, at spille Quetta ikke er det, men der findes bedre. Hold nu kæft. Okay. Nu kommer der så lidt mere ind. Yes. Lad os starte fra den anden af. Forhandlingerne om et skifte til Sporting CB for Abdul Rahman Baba er brudt sammen. Okay, det var ærgerligt. Vi ser, hvad der sker. Det kan være, at der kommer andre, forhåbentlig kommer andre klubber, som også er interesseret i ham. Choro er blevet solgt 17,2 mil til Wolves, og vi har så fået 14 mil for ham. Perfekt. Vi kan se, at Saba Costa er blevet solgt for 13,2 mil, og derfor har vi fået 10,5 mil i kassen. Yes, og så er forhandlingen, okay, well, forhandlingen mellem Milan og Saba Costa er brudt sammen. Det giver selvfølgelig mening, når han ligesom er blevet solgt til Villarreal. Vi kan se her, okay, de er simpelthen nået til enighed om et salg af Aspilicueta til Napoli på 35,4 mil. Og skal være helt ærlig, så synes jeg, vi gør det. Vi får et nyt bud på Baba Rahman simpelthen fra Nunez, som faktisk var det hold, vi mødt i den der turnering, der vi lige har spillet, på 5,5 mil. Igen, I'll take it. Og bum, vi har altså hermed solgt Aspilicueta til Napoli. 35,4 millioner, og vi har fået 31 millioner i kassen. Igen, det er trist, at det skal være Aspilicueta, der ryger, men på samme tid, så betyder det også, at vi nu kan hente en helt ny og forhåbentlig meget spændende højreback ind. Som sagt, så skal vi altså have hentet en ny højreback ind, og jeg har fundet tre spillere, jeg mener personligt er helt perfekt til at afløse Aspilicueta. Vi har altså først og fremmest Kyle Walker, 44 rated fra Manchester City. Vi alle sammen, vi ved godt, hvor sindssygt god han er. Trent Alexander-Arnold, igen en spiller, der er ikke nogen tvivl om, hvor vanvittig han er. Han er også ung oven i købet. Jeg ved godt, det måske bliver ret svært at signe ham. Det tror jeg bliver svært at signe alle de her spillere, men igen,
alle har sin pris. Og så har vi altså også Dani Carvajal fra Real Madrid. Faktisk kun 27 år gammel, 85 rated, kunne også være lidt fræk at hente ind der. Så det vi gør nu, det er, at jeg fyrer egentlig bare nogle bud afsted på samtlige spillere, og så ser vi selvfølgelig bare, hvad der sker derfra. Okay, here we go. Først og fremmest, Eibar. Igen med nyt bud på Barraman. Tredje gang, lønge skræng måske. Lad os se, hvad der sker. Og så er vi så nået til enighed om et køb af Kyle Walker på 38,3 mil. Simpelthen fra Manchester City her. Uha, okay. Ja, så igen, jeg har ikke hørt fra de to andre spillere endnu, som jeg har sendt bud afsted på, så vi har ikke tænkt os bare direkte at signe Kyle Walker nu. Men jeg har så tænkt mig at fyre kontrakttilbud afsted til ham, og så må vi jo så tage den derfra og se, hvem vi vælger at signe. Vi fortsætter her. Okay, Real Madrid 52 mil alligevel for Dani Carvajal. Er vi altså nået til enighed om. Det er fandme mange penge, men det er så sådan en klasse spiller. Okay, igen, vi gør ligesom Kyle Walker, vi accepterer det, og så sender vi altså bare et kontrakttilbud afsted. Og sidst, men ikke mindst, vi er nået til enighed med Liverpool om et køb af Trent Alexander-Arnold, 45 millioner pund. Igen, det er, synes faktisk, det er sindssygt billigt i forhold til en 20-årig 83 rated, og vi ved, hvor god han er. Det er faktisk ret sindssygt. Se, nu skal vi prøve noget nyt her. Der er altså det her pressemøde her, hvor man ved, at der er kommet nye innovationer, man kan rent faktisk selv være med til pressemødet. Og skal jeg være helt ærlig, det har jeg virkelig glemt mig til at prøve. Jeg ved godt, det er sådan en lille, måske halv ligegyldig ting, men altså, jeg vil sindssygt gerne prøve det, så vi kører altså med det her. Vi har et pressemøde. Premier League, Manchester United mod Chelsea, det er altså starten på sæsonen her. Vi kan se, vi får et spørgsmål fra journalisten. De euforiske Chelsea-fans håber, at holdet kan fortsætte det forrygende spil, som de har vist. Okay, det er noget, jeg ikke har læst. Færdigt, whatever. Spørgsmålet er altså, hvordan kommer præstationer i sæsonopstarten til at påvirke truppen til den første betydningsfulde kamp? Vi har tre valgmuligheder. Den første, det er, drengene skal bare fokusere på at vinde. Vi arbejder hårdt hver dag, og vores trup er springfyldt med kvalitet. Og skal være helt ærlig, jeg elsker bare at være, altså vi skal bare motivere vores hold så hårdt her. Igen, altså, der er ikke noget, vi lægger skjul på noget, vi har en pissegod trup, og det skal vi bare ud og vise. Vi får et spørgsmål her, kan holdet stå for presset og kvalificere sig til UEFA Champions League? Altså, prøv at have meget guy. Vi har planer om at vinde Premier League. Selvfølgelig skal vi også være med i Champions League. Vi kan se her, kvalifikation er afgørende. Burde det bestemt være muligt, eller presset hviler på os? Kan man ikke, jeg vil have sådan en, hvor man bare sagde, vi vinder Premier League. Bare sådan en iskold, hård statement. Okay. Jeg vil sige, burde det bestemt være muligt. Det lyder sådan lidt, som om man siger sådan, ja, det tror jeg da godt, vi kan. Det er bare sådan et, hell yeah, vi gør det. Okay, vi får et spørgsmål her. Betyder indkøbet af Sancho, at Willian er for til Chelsea? Oh, shit. Okay, fuck, det er vildt, de har lavet det her, dude. What? Ej, hvor er det sygt. For det er jo faktisk et legit sygt spørgsmål at stille. Altså, det kan jeg jo ikke svare på. Er Willian for til klubben? Der er ikke plads til fejl. Jeg er ikke bange for at gøre spillerne sure. Jeg står over for svære valg. Jeg må være ærlig at sige, jeg står over for svære valg. That's it. Altså... Det er jo sådan lidt... Vi har jo hentet Sancho ind som en replacement for Willian. Kan det ikke være nogen tvivl om, men... Okay. Den var lidt grov. Den var lidt svær, fordi jeg vil helst ikke træde på Willians følelser, men på den anden side... Altså, han er jo lidt fortid. Okay, jeg synes, vi håndterer den faktisk rigtig, rigtig godt. Her føler jeg. I hvert fald, vi har kampen her mod Manchester United. Vi ved altså, hvordan det gik in real life i den kamp her i starten af sæsonen. Det skal vi forhåbentlig lige have revancheret her ind i FIFA, og derfor hopper vi altså bare direkte ind og sætter en holdopstilling. Holdopstillingen kan jo ikke være så meget tvivl om, det er faktisk bare næsten mere eller mindre, som vi har kørt det indtil videre. Vi har Kepa på mål, og så har vi jo solgt Azpilicueta, og faktisk ikke hentet en erstatning ind endnu. Derfor er det altså Reece James, der får lov til at starte ud på højre bakken der. Det bliver spændende, men jeg ved altså også godt, at han har kvaliteterne, der skal til. Vi har AC og Rüdiger, og så den nye mand, Alex Telles, ud på venstre bakken, der har fået kaptajnbåndet. Det skal vi lige have ændret. Så har vi Kante, Jorginho, Kovacic på midtbanen, og Pulisic, Tammy Abraham og Jadon Sancho op foran. Så er der styr på det. Jorginho får altså armbåndet. Det er ham, jeg føler, der også burde have det i real life, så derfor synes jeg, det er fint nok, at vi giver ham det i karrieren her. Nok snak, vi skal ind og spille mod United. Okay, det er virkelig skidt. Det er virkelig, virkelig skidt. Hvor er det sindssygt godt taget, Kepa. Puha. Stærk noget. Tammy Abraham. Jadon Sancho. Ja, han har farten jo. Han har farten. Kan godt se det, Ashley Young her. Jeg ved ikke, okay. Det er nok færdigt til halvleg. Ja, det gør der så også. Okay. Så den eneste store chance, der var i første halvleg, det var den, I lige så. For få sekunder siden. Yes, vi har haft en enkelt chance, som jeg ikke har taget med, fordi det var simpelthen en chance, hvor Jadon Sancho dribler sig hele vejen igennem, og så har han skud, det flyver 20 meter forbi, og det var simpelthen så ringe,
Så det har jeg ikke engang taget med. Så faktisk har der ikke været noget som helst udover den chance lige der. Så ja, derfor er vi måske også nødt til at lave nogle udskiftninger her. Jeg ved ikke helt om en Katjana Sancho, han kan godt spille venstre kan faktisk. Så vi nu sætter ham derover, og så fyrer vi Willian over på højre ving i stedet for. Og så nok en Loftus-Cheek i stedet for Kovacic, tror jeg det vi starter med. Okay, Jesse Lingard simpelthen. Ingen ringer. Puha, godt spillet faktisk alligevel af Jesse Lingard af alle spillere. Okay, fair nok. Hvorfor smider vi den væk? Der er det for dumt. Ej, det er godt spillet, Jesse Lingard. Nej, den går i mål. What? Nej, det er bare løgn, det der. Matic simpelthen. Oh my fucking god. Vi har simpelthen... Okay, det skal så siges, vi har været elendige her. Vi smider bolden væk. Sådan der. Der skal ikke noget til. Hold nu kæft, mand. Der bliver vi straffet for det. Det er fair nok. Men hvor er det frustrerende igen. Jeg prøver at spille en simpel afling uden William. Det får vi slet ikke lov til. Takler den. Og den der, den går... Kæbe for satan. Der skal bare, den skal bare væk, den der. Den må simpelthen ikke gå ind. Det er Matisses højre ben. Altså, come on. Vi er nødt til at lave en udskiftning med det samme bagefter. Tam Abraham har ikke været god nok. Batshuayi. Det må være ham, der skal afgøre det nu. Come on. Det er absolut sidste chance nu. Finder Michi. Okay. Sikke en forfærdelig aflevering. Oh my god. Okay. Det skal så også lige siges, I gør. Nu får I lov til at se afleveringen til sidst. Den aflevering, der blev lavet, der gør, det opsummerer hele vores kamp. Fuldstændig hele vores kamp. Der var ikke én aflevering, der hang sammen sådan helt seriøst. Jeg kan faktisk legit kan se, hvad vores afleveringsprocent er. 80% alligevel. Jeg føler, det er overraskende højt. Seriøst, vi skaber ingenting, fordi jeg kan ikke komme igennem. Vi er sammen for vores bedste spillere. Det burde vi sige rigeligt. Men okay, skidt start, utrolig skidt start på sæsonen. Vi kan simpelthen, okay, wow, vi kan begynde at lave et interview direkte efter kampen. Fedt, vi kan også bare fortsætte selvfølgelig. Det kan også være, at man nogle gange bare lidt pist og ikke gider at lave et interview. Okay, så der er klart nogle ting, der skal forbedres på nu her. Fordi det der, det var bare overhovedet, altså det er under al kritik. Det er slet ikke godt nok. Yes, vi kan se, det er fedt. Synes det er godt at lave det her, det må jeg altså give dem stille op til et interview efter kampen her. Vi bliver spurgt om, er du skuffet over, at det ikke lykkedes dig at begynde din første sæson i Chelsea med et godt resultat? Overhovedet ikke. Lad os se, hvad vi svarer. Det var ikke godt nok. Jeg forventer større fokus sæsonen, at Martin ikke en sprint. Helt ærligt, der er ikke så meget at sige, det var ikke godt nok. Det var det simpelthen ikke. Altså, det var forfærdeligt spil. Vi skaber én chance. That's it. Og det er den chance, jeg ikke gad tage med til at starte med, hvor Jadon Sancho skulle have scoret. Oh well. Tillis leverede en forrygende præcision i sin første kamp som tilspiller. Hvad tænker du om hans imponerende debut? Var det virkelig så godt? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det var fint. Han spillede en fin kamp. Der er ikke så meget der. Det er tydeligt, hvorfor jeg købte ham. Det synes jeg lyder godt. Det er et godt svar at give. Hvad med, jeg kan ønske mig? Han vil gerne spille. Det synes jeg, han viste i dag. Det er tydeligt, hvorfor jeg købte ham. Fedt. Godt svar at give. Vi fik ikke igen, som han ser i dag, selvom han spillede flot i sæsonopstarten. Hvorfor ikke? Fordi Tillis er bedre. Jeg valgte en startopstilling, jeg kendte. Jeg valgte en tænkende startopstilling. Emerson skal fortsætte det hårde arbejde. Der er ikke så meget at komme efter der. Det er bare om at kly på, og så må han jo få chancen på et tidspunkt og vise os, at han er god nok til rollen. Og således er der heller ikke flere spørgsmål. Fedt, skide godt, vi hopper videre. Let's go. Oh well, næste kamp, det bliver altså Super Cup finalen mod Liverpool. Og igen, der skal virkelig steppes op her, fordi vi skal ikke gentage den lorte præstation, vi havde mod Manchester United. Hold nu kæft, det var elendigt. Oh well, det bliver slutningen på episoden, men inden I går vil jeg gerne lige stille jer et spørgsmål her, fordi vi har som sagt budt på tre forskellige højbacks, og alle tre spillere faktisk har så taget vores tilbud. Det vil sige, vi har frit valg på hylden, om vi vil signe enten Kyle Walker, hvad hedder det, Dani Carvajal, eller Alexander Arnold. Og jeg vil rigtig gerne høre her, hvad har I at sige til det, fordi jeg træffer beslutningen i næste episode. Skal vi signe Trent Alexander-Arnold, skal vi signe Dani Carvajal, eller skal vi signe Kyle Walker? Lad mig høre den i kommentaren til næste episode, og så træffer jeg selvfølgelig en beslutning. Udover det, så var det altså det for den her episode her. Jeg skal prøve så godt jeg kan på at få episode 3, eller hvad hedder det, episode 4 er det så op. Forhåbentlig hurtigere end den her kom op i forhold til episode 2. I'm sorry. Det bliver så til vores første trofæ. Godt nok var det kun preseason tournament, men altså hey, I'll take it. Så tabte vi dog desværre i anden kamp. Første Premier League kamp til Manchester United 1-0. Det er ikke godt nok. Det skal der strammes op omkring, og det bliver der selvfølgelig også gjort. Og det, så er det gerne at sige en tusind tak, fordi alle ligesom alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.